aften. Der er flertal mod regeringen i spørgsmålet om danske penge til de nye europæiske mellemdistanceraketter. Det er den første alvorlige krise, den nye regering er kommet i. Et flertal i Folketinget er imod at bevilge penge til NATO-planerne om at placere knap 600 atomraketter i Vesteuropa, og dermed er der også flertal mod regeringen. Det viste debatten i dag om et forslag fra Socialistisk Folkeparti og Venstresocialisterne, der vil have Danmarks raketbidrag stillet i bero indtil videre. Regeringen finder, at alle de partier, der hidtil har stået bag den danske sikkerheds- og forsvarspolitik, bærer et ganske særligt ansvar. Det kan ikke være tidspunktet til at føre nogen form for demonstrationspolitik, der kan føre til beslutninger i direkte modstrid med de af den tidligere regering indgåede aftaler og klart imod samtlige vores allieredes ønsker. Hvis nogen mener, at vi har ændret holdning, er det forkert. Hvis nogen mener, at der er tale om en skærpelse af den socialdemokratiske indsats, er det rigtigt. I dag er det meget klart, og det er dine egne ord, jeg bruger nu, at dette lille land, der ikke selv vil vide, at disse raketter ikke kan gå i spidsen og bevilge penge til de raketter, der skal opstilles helt andre lande, så klart har det ikke været sagt før. Tværtimod har det faktisk været fastslået hidtil af socialdemokrater, at Danmark var forpligtet til at deltage i denne finansiering. I løber altså fra nogle forpligtelser. Jeg synes, ja, du kan sige rent konkret, løber vi fra den forpligtelse at være med til på nuværende tidspunkt at betale til mellemdistansraketterne, hvis man kan kalde det. Men jeg er parat til at godtage den formulering. Og det gør vi, fordi vi mener, at så længe forhandlingerne foregår i Genève, og så længe der er nogen af de fem lande, helt bestemt to af de fem lande, som ikke har erklæret sig villige til at modtage raketterne, så bør det nu markeres af det lille land Danmark, at vi vil ikke være med til at betale. Vi vil ikke være med til, om jeg så må sige, at foruddiskontere udviklingen, komme udviklingen i møde. Det kunne jo være, at der opstod en situation, som man kunne nå frem til en aftale om et bare færre antal raketter. Og så måtte Socialdemokraterne lægge øre til en meget skarp debat, hvor den bærende anklage var, at et dansk nej til raketpenge ville svække Danmarks troværdighed i NATO-samarbejdet. Og forsvarsministeren udtalte i øvrigt bagefter til TV-avisen, at dette kunne få de hidtil alvorligste konsekvenser i hele alliancens historie for samarbejdet. Med det forslag, der behandles i dag, angribes Danmarks troværdighed som allieret, og det er vel også forslagsstillernes formål. Det er kun trist, at den socialdemokratiske ordfører slutter sig til dette hold. Skal Socialdemokratiet virkelig til at pansætte sin udenrigspolitik hos SF og VS, så er det unægteligt en ny situation i dansk politik. Efter at høre den socialdemokratiske ordfører, hr. Lasse Butz, må vi nok konstatere, at dagen i dag, den 26. november 82, er en af Danmarks skæbnedage, og vil overgå i historien som den dag, da sammenbruddet af Danmarks sikkerhedspolitik begyndte. Det radikale venstre kan uden forbehold give tilslutning til det forslag, der foreligger. Med at Lasse Butz indlæg, som jeg fortolker det, så tilslutter Socialdemokratiet sig også. Og dermed er der flertal for dette forslag. Derfor lyder mit helt konkrete spørgsmål til hr. Lasse Butz. Taler hr. Lasse Butz for det samlede socialdemokrati, den samlede socialdemokratiske folketingsgruppe? Først vil jeg gerne sige, for der ikke skal være nogen som helst tvivl, at jeg taler og talte på en enig socialdemokratisk gruppes vegne. Er Socialdemokratiet så parat til at tage regeringens afgang og formentlig så et valg som en konsekvens af, at der nu er et flertal for den holdning, du lige giver udtryk for? Jamen det synes jeg ikke kan være Socialdemokratiets problem. Det er regeringens problem. Sidst på eftermiddagen havde statsminister Poul Schlüter og foranværende statsminister Anker Jørgensen et topmøde om forsvarsproblemerne. TV Aktuelt bringer i aften kl. 20:20 en krydsild mellem Poul Schlüter og Anker Jørgensen.